Flot, flot, flot. Velkommen til. Og i dag skal vi prøve noget for første gang som skole. Og det er, at vi skal være med i det, der hedder Rynkeby-løbet. Og i den forbindelse, så har vi fået besøg af to cykelryttere. Men også to personer, som har været med til at hjælpe os med at få de her ting stablet på benene. Og det er Kim, og det er Majbrit. Goddag. Og det er Kim. Kim, han er lige... Jeg vil se en lille video fra Børnelånefonden. Så ser jeg lige, om jeg kan finde her. Med sundhedsrum har en sjældent og alvorlig lungesygdom. Det gør, vores liv er meget anderledes end andre familiers liv. Vi er på hospitalet sjældent. De donerer pengene til Børnelungefonden, og 70% af de penge, de går til at forske og hjælpe børn med deres lungeproblemer. Og de resterende 30%, de bliver brugt til f.eks. de der camps, der, som familien har med børn med lungeproblemer. Og det her, det kommer til at gøre en kæmpe forskel for Børnelungeforeningen, fordi I kommer til at løbe en masse omgange og forhåbentlig og samle en masse penge ind. Og her kan I se, hvor mange skoler der er med i Jylland og Fyn. Og der kan vi se, at I er lige dernede. Faktisk er det 163.000 børn og 525 skoler, der er med i det her. Og vi løber den her vej rundt, der er afsat kejler derovre, så man kan næsten ikke løbe forkert. Der er en meget vigtig ting. I skal løbe den her vej rundt her, op, ned langs opvisningsbanen, hen til den gamle træningsbane, lysbanen, op langs masterne, og så tilbage op på stien.